jeg synes, der er brug for, for sådan et kursus som det her, fordi det mangler der. Jeg synes, at den her branche, mødebranchen, den er meget undervurderet, og de mennesker, der har arbejdet med det i lang tid, har siddet og gjort det måske som noget venstrehåndsarbejde, eller har gjort det efter bedste beskub. Og nu har man fundet ud af, at det kan have en stor værdi for virksomheder, for firmaer, og prøve at udvikle den slags. De to ting, der har inspireret mig mest i dag, har faktisk været de foredrag. Det ene foredrag, det var med Christopher Barrett, og det handlede om networking. Og det er faktisk en ting, som jeg har tænkt meget over, men jo ikke er bevidst om. Man ved jo godt, at det er nødvendigt, men mange af de ting, som man går og tænker over i dagligdagen, der blev sat ord på, og man blev opmærksom på, at det er vigtigt at networke, og hvordan man egentlig kommer videre, og hvordan man udvider hele til kredsen omkring en ved hjælp af networking. Og jeg synes, det var meget inspirerende. En anden ting, der var meget inspirerende i dag, det var foredraget med Jens Gamauf. Det var meget spændende, fordi at det gav mig noget teori på det, jeg arbejder med til daglig. Hvordan er det, man laver et godt arrangement? Hvordan er det, man fanger de mennesker, man gerne vil fange? Det er meget vigtigt for dem, der så planlægger, at de også har nogle værktøjer og nogle kompetencer til at lave de bedste konferencer, de bedste kurser. Og det kan være svært at finde et sted, hvor man ligesom kan få den uddannelse samlet et sted. Så derfor er det rigtig rart med det her.